endnu en gang er blevet tid til, at vi skal prøve noget Sly Cooper Feels in Time, kudokuditter. Og mange af så godt imod sidste afsnit, faktisk rigtig mange af, og det vil jeg gerne sige tusind tak for. Hvis det er sådan, at I kommer til at tage lige så godt imod det afsnit, så skal der nok komme flere af dem. Så når det er sagt, kudokuditter, så hvis I kommer til at kunne lide dagens episode, så husk at smide et like. Ud af det, så husk at kommentere ned i kommentarfeltet. Og så tænker jeg da bare, at vi skal hoppe ind i det. Vi fik jo lidt trænet, ikke Murray, men ham der Bob der, ham der hulemanden der, fik vi jo trænet op sidste gang. Og jeg ved ikke rigtigt, om det blev en tid til Murrays tur. I hvert fald så har vi en mission, der hedder op her. Og jeg har ingen anelse om, hvad den går. Okay, Murray, så er vi her. Der er en lille minifigur af guruen. Tidstandhjulet er et sted i dette klippeområde. Du er nødt til at bestige den klippevæg for at nå frem til det. Men det ser vist ud til, at du først skal rydde de vagter af vejen. Ingen problemer. Det er godt at dele lidt håndmad og hakkebøffer ud som opvarmning. Det er jeg lukker for. Murray, du har meldt dig frivilligt til det her. Er du sikker på, at du kan klare den klatretur? Det er jeg lukker for, vi kan. Okay, så vi skal åbenbart op og klatre. Så ikke bare skal Bob også være trænet. Murray skal simpelthen også. Okay, så lad os lige. Så kom her, mister. Ned med dig, ikke også? Kom der. Vent, angriber de overhovedet? Ja, de gør så. Åh oh, nej. Au, det er det, de går nalle med. Nænære, man. Næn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 
Ej, jeg ser den søde pingvin. Nej. Jeg troede, det var en, der gør modstand. Så gjorde den selv lidt ikke modstand. Åh, nej. Lille søde pingvin. Okay, hvad skal vi så her? Kom nu. Mario, det der, det er simpelthen ikke godt nok. Åh, jeg får helt kuldegysning af at kigge på det. Giv mig lige en chance. Jeg er der næsten. Kom nu, Mario. Murray, jeg er sikker på, at du godt kan klare det, men vi har altså ikke tid. Vi har travlt. Jeg prøver altså med plan B. Vent, du mener vel ikke? Jo, jeg kalder på Bob. Åh, nej. Der røg Murray lige på bænken. Okay, Murray, han er jo ekspert i at klatre, og forresten burde du være stolt. Det er jo dig, der har trænet ham. Åh! Julestedet og får en hapser. Jeg er ikke sulten. Nej, Murray, du skal ikke føle dig tilsidesat. Murray, det kan du ikke mene. Du skal lade være med at være så debri. Okay, ja. Murray har forberedt dig. Du er nødt til at styre dig med forhindringerne eller bryde igennem dem. Okay, det er jo sagtens, skal ingen problemer. Sådan. Ingen problemer. Tryk på X-knappen for at hoppe over mellemrummet i klippen. Okay, så vi skal hoppe i nærheden her. Skal vi hoppe over? Og oh, woohoo! Vi skal hurtigt med at trykke og holde R1-knappen inde. Nemt! Vi er nået frem, gjorde vi ikke? Jeg er faktisk overrasket over, at han forstår, hvad det er, vi siger. Nej, det... Okay, de gør så ikke. Hold den foran dine øjne! Det er jo fantastisk, jeg kan se alting. Det er jeg lovet for. Prøv at se den altså, sådan døde din sauer. Det er dig med at se på tværs af lange afstande. Jeg er ikke derinde i virkeligheden. Men jeg har ikke tid til at forklare det. Mine målinger viser, at du er tæt på. Prøv lige at overveje det, hvis man skulle forklare en hule med en buffer, der var teknologi. Nej. Beklager. Ja, du er ikke tættere på. Vi kalder det en zoom-linse. Du skal bare klatre videre. Okay, så i teorien, zoom-linse, det har vi jo ikke brug for, jo. Det skal vi nok. Ingen problemer. Sådan. Slå det siden. Jeg har ingen anelse om, hvorfor der er alle de her skeletter. Jo, mange tak, Murray. Eller, det var Bentley. Mange tak. Jeg kunne meget godt lide den stav, han har på ryggen. Eller hvad man siger. Det er ikke... Det er ikke det ben, han startede med. Det er den helt anden en. Nej. Jeg troede, det var en sådan Cooper-stav. Det er det bare overhovedet ikke. Og ned med os. Pas på isbilerne. Isbil... Nå! Jeg troede, han sagde isbilerne. Så sagde jeg bare isbiler. Slap lige af med. Ikke alle de isbiler. Åh, boy. Kom her. Hvad sker der for den her bane, mand?
Okay. Over. Nej. For at være ærlig, også det her, det er nok en af de sværeste opgaver, jeg nogensinde har prøvet. Jeg tror, det er fjerde eller femte gang, hvor jeg ligesom... prøver at komme op af den her væg her. Og så skal man ikke gå over for hurtigt. Kom så. Rigtig tempo, rigtig tempo. Kom nu. Høj, ned, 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 ned. Ned, ned, ned. Kom der ned med os, mand. Nej, vi var så tæt på. Og så heldigvis så starter man nogenlunde samme sted, som man slap. Fordi det der også står vanvittigt svært. Hvad er det her? Det er bare vand. Åh, det er flyveøjlæg. Som man kan slå i stykker. Okay, der er masser af penge i. Mange tak, mange tak. Prøv at se alle de der æg, der bare flyder derude i horisonten. Jeg har ingen anelse om, hvorfor de flyder derude. Men det gør de bare. Hvad er det her? Jeg har ingen... Åh oh, nej, kunne I høre det? Nej! Flyveøjlen! No, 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 no! Vi bliver bortført af en flyveøjl! Eller tæt på! Åh oh, nej, skal vi endnu længere? Det er bare løgn! Faktisk er det nej! Jeg troede, vi var højt nok op. Det var ærligt at kende. Men nope, vi skal endnu længere op. Det er at tage en julet, Bob. Mor flyveøjle må være lettet, men hun er her stadig et sted. For alle hendes unger er jo stadig i fangenskab. Bare rolig, vi skal nok hjælpe dem. Men what? I mener ikke, vi skal igennem alt det der? Det der, det er jo decideret vanvittigt. Du lyder fuldstændig som Sly. Pas på, du ikke vækker hende eller hendes unger. Jeg tror, okay. Hun bliver glad for at se dig. Jeg tror ikke, hun er blevet glad for at se os her, eller? Ej! Okay, så dør jeg ikke af det, heldigvis. Så sødt, lille jumbo. Så slapper vi lige, ikke også? Hvorfor kunne jeg ikke hoppe over? Høj, det er vi nok. Det er vi nok. Vi venter. Høj, nu, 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 nu. Så sødt, lille flyvehøjle. Nej! Nej! Please, nej, flyvøjl, nej! Nej, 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 nej! No! Okay, så bedste af, ikke også? Jeg kom fremad her, fordi jeg blev nemlig opdaget en gang før. Og så kom jeg fremad her, og så blev jeg slet ikke opdaget. Okay, du... Du bliver lige stille. Det gør den selvfølgelig ikke. Det gør den selvfølgelig ikke, det der! Ah, men det er jo forfærdeligt, det der jo. Shut up, shut up, shut up, shut up! Kom nu! Yes, den opdagede os ikke! Okay, så det, jeg vil gerne med at sige, det var, at jeg nåede nærmest ind til det her punkt, efter det var, jeg røg hele vejen bagud. Fordi jeg blev opdaget sådan en flyverøjle der. Kom så! Kom der! Okay, så vi skal lige passe på, at vi ikke bliver ramt af dem der. Kom så! Og go, go, go! Nej, det skal bare ikke! Is på, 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 is på. Åh, oh, det er fint nok, det er fint nok. Han kan tåle lidt kulde, ham her. Det er ingen problemer, ingen problemer. Okay, så meget kulde kan han ikke tåle, vel? Så slapper vi af. Slapper vi af, mand. Okay, sådan her. Go, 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 go. Hvad skal der også ske på de der, der bare sprøjter iskoldt vand ud hele tiden? Eller gasser? Har vi fået den? Vi fik den! Jeg har ingen anelse om, hvad vi kan bruge den til. Ingen anelse overhovedet. Næh, vent. Okay, så det var fordi flyveøjlen måske tog det der som det æg, eller hvad? Var det der sådan bare plottet bag? Det kunne godt være. Okay, så Murray, han har fået en sulten flodhest. Mission. Og den ting er det, vi skal prøve af. Go, Murray, go! Ah, go, Murray, go! Okay, så ved jeg ikke rigtigt, hvad vi skal spise. Små, velklædte gavtyve er kun til problemer. Det er jo bare pingviner, Bentley. Det er ikke bare pingviner. Men bare vent. Det ser ud til, at de har splittet min tyngde translator ad. Og du bliver nødt til at spore de forskellige stykker, så vi kan samle den igen. What? Det jeg mener du ikke? Jeg ikke, hvad du brokker dig over. Det er mig, der skal gøre skade på de her pingviner. Murray, er du stadig fornærmet over... Vent, har de spist dem? Det var bare smartere på det. Er det seriøst ind i maven på dem, det der? Det ligner, de har spist dem. Og stol på mig. Vi vil ikke kunne gøre noget uden mægtige, Murray. Det er derfor, vi hører sammen. Okay, så. Ja, jeg må vist hellere se at få hapset nogle fugle.
Maven har helt hulet. Det er dig der, men gider du ikke stoppe med at larme sådan hele tiden? Det er jo også det der. Kom her, kom her, kom her. I skal ikke stikke af. Kom her, kom her, siger det her. Kom her. Åh, oh boy. What, det tager jo lang tid det her jo. Kom nu, Mario. Du kan gøre det, mand. Du kan gøre det. Vi er ikke fanget ind endnu. Hvad skal der ske for det her? Nej. Presten ud af ham. Så er du ude med den. Total afpresning, mand. What, det tager lang tid nu efter dem. Bare det hele nu ikke går i fisk. Nej, nej, det kommer ikke til at gå i fisk. Okay, så ved hvad jeg opdagede, det er, at jeg tror, man kan... Man kan ikke tage den der, nevermind. Hun er her et sted. Kom der, mester. Ned med dig. Ja, fanget. Kom her, kom her, kom her, kom her. Sådan med pres. Sådan med pres. Ud med den, mester. Ud med den. Det her, det er total afpresning. Jeg gør det ikke, at man bare presser dem ud af... Okay, det er bedre end at dræbe dem, ikke også? Det er bedre end at dræbe peminerne. Vi presser bare ud af maven på dem. Kom her. Kom her. Nej, I slipper. I slipper ikke. Ud med den. Ud med den. Ud med den. Kom der, de lille flystyr. Den står lige der. Er I klar? Angrib! Det her, det er... Jeg ved ikke, hvad vi kalder det. Arsenalet fra toppen af. Åh, nej. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Præsten! Præsten! Af præsten! Kom der, ud med den, flystyr. Ud med den. Sådan der. Så mangler kun én endnu. Nu er vi der næsten. Ja, du er ellers meget sjovt at presse ting ud af peminerne. Det... Så slapper vi lige af, ikke også? Okay, jeg troede ikke, at Mario kunne spænde sådan her. Og hvor er den hen? Den er lige her. Hallo, pingvin! Kom her! Kom her! Du kan ikke slippe væk, mate! Du kan ikke slippe væk! Kom her! Så med pres! Så med pres! Ud med den! Ud med den! Ud med den! Ud med den! Okay, så vi har fået alle tynde translatorsne. Iskold Bentley på overtid. Okay. Så det hedder den næste mission. Næste mission er simpelthen med Bentley, og nu må vi se, hvordan vi klarer det. Dog lå Murray lidt og sov, så... Eller var det Murray? Jeg er rimelig sikker på, at det var Murray, der sov. Og jeg ved ikke rigtig, hvorfor han sover, han burde spise i stedet for. Okay, så lad os lige se her. What? Skal vi hele derover? Jamen, se som 20 år jo. Hallo, du skal ikke... Nej, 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 nej. Ikke tage dig os. Okay, gå, gå, gå. Lad være, man... Nej, ikke tage dig os. Datasystemer, tjek. Pil og ammunition, tjek. Dæktryk, tjek. Men skal vi ind i det der? Hvor mange tjekker du tænkt dig at udføre, Bentley? Jeg er bare forberedt, Sly. Når man er på feltarbejde, må man være beredt. Eller når man har set for mange spionfilm. De er gode til sammenligning. Ishulene derovre er et klassisk eksempel på et skjulested for en skurk. Bare rolig, Marker. Find Bjørn ved hjælp af termoviseren. Mærk ham med en sporingspil og lad ham lede os til sit skjul. Og så skal der selvfølgelig passes på dødsensfarlige forhindringer og blodtørstige vagter. Nemlig. Aha. Helt enkelt. Vi ses tilbage ved skjulestedet. Det gør vi. Vi ses, Sly. Eller hvad man nu siger. Jeg har ingen anelse om, hvorfor at Bentley han går ind i den der iskolde vindhule af en art. For der er godt nok virkelig meget vind i den. Okay, det er der ikke mere. En blindgydende. Nej du. Så skal termoviseren i brug. Ses, mester! Ses, mester! Ned med dig, mand! Ned med dig! Hvor er pengene? Okay, der er ikke nogen. Er I klar til afpresning? Hvor er pengene, mand? Fortæl mig, hvor de er henne. Så hvis nu siger, hvordan er jeg sætter, det er sådan der. Var det, vi skulle? Det var 100 pæne, det vi skulle, mand. Okay, så vi skal herop. Hvorfor er der graffiti hvis på jorden? Hvis Bjørn kom her forbi, burde termoviseren opdage hans fodtrin. Nej, hvorfor kunne vi ikke komme derover? Det er svært. Nå, jeg ved godt hvorfor. Vi skulle ikke engang hele vejen over. Åh nej, gå væk med isbiler. Væk med jer. Kom lige herop. Hvad er det så, vi skal? Vi skal derover. Du kommer aldrig. Ja. Nå. Nej, det var heller ikke det. Nej. Kan jeg springe det der i luften også? Ja, jeg kunne så. Okay, så hvis jeg nu springer alle sammen i luften, ikke? Oj, hvad er der herinde? Det ser mega cool ud. Kan vi springe det i luften? Nej, det kan vi ikke. Nej, der er ikke noget med sporing. Bare lige vent, ikke? Åh, nej, nej, nej. Så slapper vi af. Så slapper vi af. Nej, jeg går den rigtige vej. Det var ikke den rigtige vej. Nederen.
Gå væk med jer. Nå, det kan være det herinde. Oh boy. Hold jer væk, I isbiler. Hold jer væk, I isbiler. Kom der. Fik vi nakket? Det tror jeg, vi gjorde. Det er den her vej. Det er 100p den her vej. Nej. Gå væk. Nå, jeg skal selvfølgelig smadre det der over. Okay, så sådan der. Er det nu måde, man gør det på? Kan vi nu komme der? Ja. Prøv at lade os se, hvor klog jeg er. Det tog kun sådan 5 minutter at finde ud af. nej. Hvad er det, man vi møder hernede? Det er ham. Folk siger jeg så Picasso, og de elsker mine klatter. For når jeg laver kunst, er det noget, som der fatter. Der er han. Okay, han finder ud af at rime i det mindste. Vent lige, Sly. Der er noget mærkeligt ved det maleri. Hvad skete der, Bentley? Han var lige der. Beklager, Sly. Det er bare... det er kunstværk. Men hvad? Jeg kan godt se det. Hvad er det der? De ligner kontakter. Jeg havde ikke garanteret at aktivere dem med min pilepistol. Okay, så hvis jeg... Hvad? Jeg ikke husker, hvad en pil... Det er sådan der. Det er ikke det. Prøv igen. Gør jeg noget rigtigt? Prøv igen. Det er ikke det. Prøv igen. Oj, jeg fandt den. Du har æblet. Godt gået, min ven. Du har æblet, man skulle trykke på. Og find så den bjørn. Eller det var æblet, man sådan skulle skyde. Og så slider bare til, det var ikke det. Det var ikke det, ikke også? Jeg blev vanvittig. Sådan. Men... det må være sådan, at bjørn... Men hvad? Eksploderer... så man kan vælge om her. Eksploderende pil eller søvn med abonnation. Vi tager bare eksploderende. Bøde tilbage til sin base. Hvordan? Jeg må meget gerne kaste, ikke? Det var ikke den måde, man kastede. Ah! Så slapper vi lige af. Hvordan er jeg kaster? Det var ikke sådan her. Nej, jeg kan ikke huske, hvordan jeg kaster. Jeg har også altid havde det, ikke? Huller i væggene, og dermed det er det, du er tæt på, mand. Det her minder om en drømme. Kom nu! Væk fra kæmpe æggene! Jeg må ikke tage det. Okay, den kommer der. Prøv lige at overveje nogle store æg, ikke også? Vanvittige store æg alligevel. Er den til tæde? Der kommer den. Bare vær væk fra ægget. Nej, det mener jeg ikke, vi skal gøre det der, vel? Og vi er klar. Vi er hurtige. Og så tilbage igen. Vi når. Vi ses. Okay, så bare... Okay, hejs lige ørerne. Sit eget hejdav. Det er kun bjørn, der kommer ind og ud. Jeg skal lige gøre et maleri færdig, skal jeg. Svedigt. Tag de her og spær øjnene op der. Men hvad? Det ser ud til, at den dør mangler noget. Ja, din kærlige hånd. Nej, Sly. Jeg er sikker på, at de ædelsten, som Bjørn gav til vagterne, kan låse døren op. Jeg må få fat i dem på gammeldags manier. Vi er pænt. Nej, vi er give dem test. Fra dommerne. Nå, okay. Nu ved jeg ikke, hvilke vagter, der har dem. Måske er der en anden måde. Hvad med at bruge termoviseren? Jeg tror, du har et. Wow, det er vist første gang. Okay, hvem laver sjov nu? Så den der har en... termoviseren til at se, hvem der har ædelstenene. Så umiddelbart kan man ikke, eksplodere ting. Fordi jeg har prøvet at eksplodere et par gange, uden at blive set overhovedet, og de så bare en. Så det er et no-go. Så man... man skal holde sig væk fra dem. Så hvem har... havde ham dernede? Jeg kan ikke rigtig se noget. Havde han? Nope, han har ikke noget. Okay. Så hvem havde... der er en pingvin! Der er faktisk flere pingviner. Ej, hvor er det cool. Og så ved jeg ikke, det er derovre. Der må der være en. Så du har en. Og du har en. Du. Sådan. 3 diamanter på... eller juveler, sorry. 3 juveler fundet ned til galleridøren. Og så hvor er den henne? Nu skal de bruges på den dør. Nej. Hvad er det, man dør? Mener ikke, vi skal derhen, vel? Og er det fint nok? Vi sniger bare forbi ham her. Big guy her. Men der er 5 diamanter der, alle juveler. Vi har kun 3. Halen, bjørn. Sagde du noget om at blive taget ved halen? Stille, Sly. Jeg har en bjørn at fange. Hurret, en mission, Bentley, han er på, ven. Det er det nok den vildeste mission nogensinde. Tag hen et eller andet med æggesalat. Fordi jeg kan ikke lide æggesalat. Jeg spiser aldrig spejlæg igen. Nej, det kan jeg love dig for, Bentley. Det kan jeg godt forstå. Kom der. Så mærker. Vi kører lige hen.
Vi tager lige en kælder. Det der, det var vanvittigt tæt på. Åh, nej, ned med jer. Det lyder som en ekstra. Jeg hader biler. Da når det er isbiler. Åh, nej, jeg kan det ikke. Vi kører lige herover. Nej. Frossen. Det er fint nok. Det er overlevet. Kom der! Altså, jeg tror, det man skal ikke også. Jeg tror, man kan kaste herover. Men hvad er der derovre? Jeg har ingen anelse. Der er et slide-ikon. Selvfølgelig er der det. Altså, lad os lige se. Tag lige det ikon her. Vi ses! Der er faktisk nogen i jer derude, der fortalte mig, at når man har samlet 5 af de her masker her, så vil man få en præmie. I hvert fald hver femte vil man få en præmie. Og nu har vi jo fundet 5. Bjørn, Torbjørn, der ligger kunsten på. Jeg har ingen anelse om, hvad de gør, så vi må mange gerne skrive det. The Paradox er en ost og et stinkende kvej, og jeg er færdig med at være hans lakker. Det ser ud til, at Bjørn gemmer falske hulemalerier. Han har gang i fusk med forhistorisk kunst. Ja. Jeg er med. Han maler dem her, og rejser så tilbage til nutiden. Graver dem op og sælger dem for en formue! What? Skurk! Skynd dig at ramme ham, før han slipper væk igen. Det er jo vanvittigt. Okay. Jeg bruger flere pile for at være helt sikker. 3 burde være nok. Bentley, du skal sørge for, at de pile sidder fast på ham. Sigt efter riften i hans bukser. Okay. Så skal pilepistolen på arbejde. Men, kom nu! Jeg kan ikke lide, der er så meget is. Hvad skal der ske? Jeg kan den heller ikke. No. Herover. Vi har 20 sekunder til den sidste bil. No. Vi ramte ikke. Der er 10 sekunder. Kom nu, Torben. 9, 8, 7. Vi ramte ham lige. Spæn. Det er ikke sikker på, vi gjorde. Jeg tror, vi ramte ham i foden. Skulle lidt af det, men... Nej, vi ramte ham i bagdelen. På frakken. Og når Bjørn han siger det, så bliver det ikke ved snakken. Okay. Bentley! nej. Har vi nedlagt ham nu? Var det boss battlen? Det tror jeg ikke, det var. Men det kunne være mega cool, at det, hvis det var så nemt. Så Sly har en mission, pligten kalder. Og den ting er da helt klart, vi skal prøve. Sådan. Bum. Herop. Hvad er det, pligten kalder? Der er han igen. Det er ret enkelt. Følg efter Bjørn, indtil du kan få koden til hans fæstning. Vi skal derind, hvis vi skal stoppe ham. Okay. Det skulle ikke være så svært at finde ham, siden han er mærket med signalpilene. Bare følg signalet. Vi behøver sikkert ikke engang pilene. Han er ret svær at overse. Okay, han er på farten. Hold dig tæt på ham, så jeg kan hente den nødvendige data. Men hvad er det der derovre? Du må ikke undervurdere. Han er ikke nogen letvægter. Hvad er det der derovre til venstre? Hvad er det her? Mit navn er Bjørn, for søren, du kan se, jeg farlig. Hvad er det? Integrer. Få skatten til skolested inden for tiden, uden at tage skade. Nope. Kommer vi ikke til. Så tag dine ben på nakken, eller er du for dum? Der. Okay, slap af, han kan rime, mand. Oh boy, vi er nødt til lige at gå til siden. Du slapper lige af, ikke også? What? Det er en kæmpe dinosaur. Er du der? Okay. Hør efter. Jeg vil lave tør for æg, men jeg er ikke færdig med at male endnu, så du må finde mig nogle flere ressourcer. Hvad? Hvad ved jeg? Du ved, høns, kalkuner, strusse, papegøjer, frøer. Jeg ved det. Frøer? Det mener du ikke. Du skal gøre noget. Hvad? Han mangler æg, og så spørger han efter frøer. Forbindelsen er dårlig her. Hallo? Ej, mand. Bras. Bentley, hvorfor har vi ikke sådan en telefon, så vi kan tale med Dimitri? Ja, hvorfor har vi ikke det? Dimitri skal ringe til dig. Godt tænkt. Glem at spørge det. Nej, det vil vi faktisk ikke. Så det er klart, at Dimitri ikke har sådan en. Og så ved jeg ikke rigtigt, hvorfor følger jeg efter ham. Hvorfor ventede vi ikke bare til sådan, han sagde noget vigtigt? Nej, hvad skal der ske, mand? Så prøvede jeg virkelig bare at snikke mig udenom. Hvad siger du? Nå, man skal herop. Helt ærligt. Det kunne I da bare sagt. Åh, er du sur, var? Bitte Bjørn. Jeg skal nok tage mig af det. Ja, det er godt at høre. What? Nej, jeg må selvfølgelig ikke tage flasken, fordi den laver en lyd. Hvad siger du? Ej. Nå, nu er det lille dinosaur. Prøv lige at se den. Er den ikke bare nuttet? Slap lige af, ikke også? Jeg skulle bare lige i nærheden af dinosauren, ikke også? Så må jeg gerne lige tage en slapper.
oppe om natten. Ja, den er så jo nu det lille dinosaur. Prøv at se den. Det var ikke mig, der pruttede. Vær bare lige påpege. Der er en eller anden, der pruttede. Det var ikke mig. Hvad skal der ske? Okay, så er det fordi, han med vilje vender sig om der, eller hvad? Ja, han gør så. Wow. Så er det ham, der pruttede. Ej, for en ulækker. Væk med dig! Det er paradoks, det lille stinkbjørn. Han kan sige, hvad han vil, men det er nemlig klart, han lukker helt af pommeren til. Ja, hvad med lige, der har slået en prut? Hvad, mester? Din prutter, de er altså vildt. De larver. Prøv lige at se den der, sådan, hvad kan du kalde det? Den der isdim, ikke også? Den der istap, ikke også? Hvis du prutter den der, den, så falder den derned. Og så slapper lige, ikke også? Han prutter godt nok gevaldigt. Ej, det er ulækkert. Det er ulækkert, hva'? Vent, en togbane? Nå, det er jo fra Vildvesten. I see. Okay, så vi fik noget togbane med. Ej. Vi er ved at være der. Oh boy, bed om han ikke ser os. Okay, det er det, det så han ikke. Fint nok, fint nok. Bare bliv ved med at løbe. Lad være med at prutte og gik bag dig. Du skal bare blive ved med at løbe. Jeg er ingen som morgen på vej hen. Men det er det en galskab, siger jeg. Koden. Eller hvad? Nu skal du høre, hvordan det er. Jeg er en kunstner. Jeg har billeder at male. Jeg finder mig ikke i dine undskyldninger. Så hit med de æg. Jeg skal bruge dem til min maling. Ellers så kravler jeg selv igennem telefonen og klemmer dem ud af dig. Er du med, mester? Hallo? Hallo? Hvad var det godt? Åh, nej. Han smadrede sin telefon. Nej, jeg var så tæt på. Betyder det, at du ikke fik fat i koden? Ja, det gør. Vi er vist blevet slået hjem. Kamalita. Kamalita, det er... Det er godt at se dig, eller noget. Jeg taler kun med dig, fordi jeg har nogle oplysninger til Bentley. Jeg har selv været på sporet af Bjørn og har både sikkerhedskoder og alle oversigter over hans base på bjerget. Okay, slap lige af, hun er hurtig. Tak. Det var så lidt. Giver du den til Bentley for mig? Selvfølgelig. Jeg er på vej tilbage til skjulestedet. Men vil du ikke hellere overrække det til ham selv? Måske er det bedre. Man kan jo heller ikke stole på dig, kan man? Wow. Au. Hun er virkelig sur. Er vi venner igen? Et skridt ad gangen, haletrol. Wow. Så Kamalita er altså stadig sur på os. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er med hende. Hun er nok mega muggen over hele den episode med, at vi er blevet 20 igen, og så det... Jeg indhentede Ringtrol for at give ham de oplysninger, som Ringtrol. Jeg havde indsamlet om Bjørn. På den ene side ville jeg gerne smække det smørrede grin af hans fjæs. Oh. På den anden side ville jeg også gerne snakke. Alt det arbejde alene havde givet mig tid til at tænke, og jeg havde indset nogle ting. Måske havde Sly løjet for mig i Paris, men jeg havde også løjet for mig selv. I mit hjerte vidste jeg, at noget var galt. Men jeg ville ikke indrømme det. Jeg ville bare tro, at han havde ændret sig. At jeg havde forandret ham. Men Sly var stadig den samme. Det måtte jeg acceptere. Selvom jeg så det i lys med alle de tossede tidsrejser. Tidligere havde jeg altid jagtet Sly og var nået for sent frem til gerningsstedet. Men nu, hvor jeg har kæmpet side om side med ham, Bentley, Murray og hans forfædre, måtte jeg indrømme, at jeg respekterede ham. Faktisk var vi ikke så forskellige. Vi kæmper begge for retfærdighed. Bare fra hver vores side af loven. Ja, spørgsmålet er, det er faktisk det, ja. Det er helt ærligt ikke. Lige nu er det måske nok, nalle. At jeg ser det hele lidt klarere. Og at vi har en fælles fjende i Le Paradox. For jeg går ingen steder, før det stinkende udyr er bag træmmer. Okay, så slapper vi lige af, ikke også? Du behøver ikke blive mega aggressiv. Åh nej. Okay, så jeg ved ikke rigtigt, om Kamalita, hun kommer til at være på vores side på et tidspunkt. Det er hun lidt nu, ikke også? Ej, hvad står der? Der står et eller andet med missionen. Hvad er det for en slags mission? Sly har en ledig opgave. Operationen rend i juratiden. Mange tak, mester. Du slapper lige af, ikke også? Alright, nu skal der gøres noget ved Bjørn. Han er en katastrofe for tidssammenhængen. Han lavede graffiti. Og for kunsten. Så nu skal det være slut med ham og hans bedrageriske produktion af hulemalerier. Ja, enig. Han har tilsyneladende forbedret sikkerheden, så han venter os sikkert.
Aha. Men takket være Carmelita har vi alle optegnelserne over hans bjergbase. Så snart vi er inde, skal jeg finde æggekarne og sørge for, at de rørende nok... Altså, lav rør, ikke? Bentley, det dårligt. Bare slap, ikke? Bare stop, Bentley. Bare slap af med det der. Skal du klatre op i tårnet med hovedgeneratoren og vrikke trykventilerne åbne, så strømmen bliver afbrudt? De burde starte en alt ødelæggende kædereaktion i systemet. Murray, på det tidspunkt skal du være nået frem til det centrale kontrolpanel og sørge for, at ingen genstarter systemet før skaden er skidt. Jeg kan godt lide, en kontrolpanel ser ud. Selvfølgelig får du brug for dine smadre-evner, hvis der kommer vagter i vejen. Kan vi sagtens ordne, ingen problemer. Herefter vil systemet være fuldstændig deaktiveret, og så kan vi gå på bjørnejagt. Sly, du skal tage dig af bjørn, når vi finder ham. Ja, det er altså planen. I ved alle, hvad der skal gøres. Ja, eller noget i den stil i hvert fald. Jeg ved ikke 100%, men jo. Så vi har en plan for... Okay, så slapper vi lige af, mester. Så slapper vi... Det her, det var jeg ikke forberedt på. Nej, så står han bare og ventede på, at vi var færdige med vores briefing, mand. Og så ved jeg ikke, hvor skal vi hen? Vi skal helt klart her. Så slapper vi af. Farvel, mester. Løb! Er det ovenpå? I mener ikke, det er ovenpå, fordi det... det er ikke hernede, det er ovenpå! Kan vi komme op her? Ja, vi kan så! Okay, så over her... Integrer! Hop på transportbåndet! Det der, det er ikke noget transportbånd. Så slapper vi lige af! Okay, det er vores indgangsbillet! Carmelita, du kører med Murray! Sly, du er med Bob og lignede en kæmpe katapult! Carmelita, er du sikker på, at du er okay? Selvfølgelig! Hvorfor skulle jeg ikke være det? Altså, jeg tænkte bare, at du ikke skulle sidde og blive kold i den anden vogn. Bare rolig, haletrol. Jeg har min chokpistol at varme mig med. Sly prøver at komme lige så afslår. Hver eneste gang, mand. Her står jeg af. Jeg skal ødelægge æggekarne og nå frem til mødepunktet. Okay. Hold jeres kommunikationskanaler åbne. Vi ses senere. Vi ses senere. Okay, Bentley. Bare pas på, hvor du går. Altid, Sly. Altid. Okay, Bentley, han... Okay, det var sgu lidt akavet. Bentley, han han er altså lidt creepy. Ned med dig. Jeg hørte noget. Nej, du hørte ingenting. Du hørte ingenting. Ned med dig, mate. Eksploder. Bare ned med dig, ikke også? Ned med dig. Hvorfor kan vi ikke slå ham ned, mate? Ned med dig. Giv ham nogle tæsk. Giv ham nogle tæsk, Bentley. Giv ham nogle tæsk. Nej. Vi har kun et liv tilbage, men vi giver ham tæsk. Nu. Og det er fint nok. Ja, vi er okay kørte. Ja, hvordan er det godt? Det er sådan der. Sådan. Aha. Nogle gange, så popper de op igen. Så vi skal vel bare vente her, indtil de popper op. Hvad er det derovre? Der er en hule derovre. Skal man derovre? Jeg håber. Nej, ja, det er også ikke det. Nej. Oh boy. Skal du frem til den ikke-elevator? Jeg er nået frem til ikke-elevatoren. Det var nej. Hvad skal der ske? Okay, så hvis vi lige kommer på jer, ingen ser noget. Nej, ingen ser noget. Vi ses. Farvel. Så er det med at løbe. Det ikke-kar vil vedligeholdelsesproducere rejsetegn. Okay, så kom. Panik. Så ham derovre. Han står og kigger. Men... Han har ikke set os. Har han? Okay, så hvis vi bare lige står her... Explosive pil har forhåbentlig equippet. Ja, vi har så. Pew. Så er den der! Vent, er der flere? Nej. Var der mere end ét kar? I mener ikke, der er tre kar, vel? Vi skal... Det skal jo ikke tænke på det her. Vi ses. nej. Hvad skal der ske for, at man bare kan have en computer løbe siden af en vagt? Og hvad er vi skal? Bevæge. Okay, det er jo sagtens gør. Ingen problemer. Kom der. Okay, jeg synes da... Nej. Jeg synes stadig, den er rimelig svær, man. Okay, så skal lige ind i det igen. Det er noget med, at man skal bevæge hele controlleren i den retning, man gerne vil sådan... køre, eller hvad man siger. Bevæge sig i. Er det, man siger?
bevæge kontrolleren i samme retning, som man bevæger sig i. Jeg tror, det er sådan. Så kom der, og så er det her, og så er det op. Så slapper vi lige af. Nede. Okay, det er fint nok. Var det her, vi skulle? Ja, tak, mand. Det var svært, det der. Det ser awesome ud. Vi har hacket den. Nice. What, så vagten bare væk? Det kan ikke passe, mand. Nej, er det hvor den skal? Ja, det er så. Så det her, det er hvor det skifter hele tiden. Nu skal jeg bare nå frem til den afsats. Ingen problemer, Jeg må ikke lade de hamre lave mig til skildpadde lavkage. Mener du ikke skildpadde suppe? Skildpadde lavkage. Amatør, altså. Amatør jordspil. Okay, så. Nej. Så står den på eksplosivt. Åh, hvor de er nuttede. Nå med mig. Sådan der. Det er også rip. Åh, hvor det er rip, mand. Så de bare, så kommer så op og bare nakker dem. Nej. Kom nu. Så er den der. Det kalder jeg en ekstrem defekt. Okay, det der ordspil, det var gudsaget. Men det der ikke, nej, hvad hedder det? Det er skildpaddelavkage. Du skal nu finde ventilspidserne og lirke dem løs for at afbryde strømmen. Men kan han også klatre op af det der? Ja, det er en farlig klatretur. Men hvis nogen kan klare den, er det dig. Jo, tak. Vi ses på toppen. Held og lykke. Jo, tak. Så vi skal da være med at blive ramt af det der, så bliver flamberet, og så bliver vi fast til en skildpaddesuppe. Og hvad skal man så? Med ud. Kom da, drej den med ud. Yes, fantastisk. Kom nu. Vi skal ikke flambere os, jo. Kom der. Ned med os. Kom nu, mester. Han er vildt langsom. Kom så. Og så med ud, ikke? Jo. Med ud. Go. Drej den skive. Sådan der. Nej, vi blev flamberet. Oj, det er fint nok. Han overlevede. Han kunne godt blive flamberet, uden der skete så meget. Der er en maske. Jeg har set en maske. Min maske. Hvad er det, som skal her? Nej, skulle vi ikke engang herom? Det er bare løgn. Nej, så hopper jeg ned. Men hvor skal vi hen? Så vi skulle simpelthen til siden i stedet for. Nu ved jeg ikke, om jeg har fået masken, fordi jeg døde lige før. Jeg ved ikke rigtigt, om vi har fået masken nu. Vi må håbe, og hvis det ikke er, så er det bare sådan der, ikke? Så er det sådan der. Ui, sådan med ud, ikke? Med ud. Go, med ud. Kom nu, bop. Sådan. Tag fat i min hånd. Kom nu. Nej, bop. Kom nu. Overlev, bop. Overlev overvejende, hvis der sker noget med bop. Der røg Murray. Nå, okay, jeg skulle lige til at sige, hvis der sker noget med bop, ikke også? Okay. Så ryger jeg slejer også, gør han ikke? Det vil give mening, vel ikke? Jeg finder jer, når jeg engang slipper ud af den her vanvidsmaskine. Aha. Slej, vi har et andet problem. Jeg kan godt lide ham, der bare står og kigger, eller står og kontrollerer den. Jeg holder til at dække kontrolpanelet, men nu er han væk. Hvis den vagt får genstartet systemet, så går hele missionen i fisk, og vi er lige til at fange. Boy. Så vi skal igennem den der forhindringsbane af død og ødelæggelse. Brug dit angreb til at nå frem til panelet med, og tag dig af vagten. Men hvordan? Vi kan jo ikke komme derovre, jo. Nå, måske skal vi denne vej herned, eller hvad? Er den? Ja, eller nej, det er heller ikke der, man skal ned. Jeg forstår det seriøst ikke. Aktiver ikke transporteren. Ja, det kan nemmere sagt end gjort, ikke også? Fordi hvis jeg går herom, så falder vi også bare ned i afgrunden, og jeg har ingen en, som han, jeg gør. Wow, så havde jeg lige selvfølgelig glemt, at jeg havde denne her. Okay, så lad os lige se. Tager denne her. Kom nu, nej. Hvor er jeg? Der var det. Tag den. Og så, hvordan er jeg hoppet? Det var noget med, at jeg skulle sigte over på target, ikke også? Læg død og sigte over på target. Hvis jeg ikke kunne det, ikke også? Hvis jeg havde glemt alt om det der, så havde jeg siddet stokket i 20 minutter eller sådan noget. Og så
Og han skifter affæst. Sådan her. Træk i håndtaget. Boy. Hvor er I så? Over her. Da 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 da. Du er en mås. Da da. Woohoo. Lad være med at ramme ildkuglerne. Hvad sker der også for den her bane, altså? Og der er Sligoen. Vi kan ikke nå at tage det. Siger hun, der er Sligoen. Når vi når over. Ej, hvor nice. Oj, så det var faktisk nemmere, end jeg troede. Vi ses, mister, ikke? Lydløst udslettelse. Eller lydløst udslettelse. Var det ikke det, det var? Det mener jeg, det var. Lidt tjusket udført, synes du? Hvad? Hey, hey. Nej, det var der. Det var næsten en kompliment. Eller? Den modtager jeg. Godt dribblet, Sly. Den måde, farven kigger på, var sådan, okay. Jeg vidste, jeg skulle være drejet til venstre. Det bliver så et skæg, som er malet med æg. Men er det Murray, der kommer til at tage bamsen? Eller bamsen? Bamsen. Ja, bjørnen. Det store brød får med mig at bestille. Kast bomberne! Det tror jeg var en dum idé. Det tror jeg var en rigtig dum idé, det der. Åh, oh, nej! Murray, vi må hjælpe ham! Øjeblik, gutter. Den klarer Murray. Hvad? Det er okay. Hva? Bentley har ret. Jeg tror på flodhesten. Oh, men Bob har en kæmpe køddel. Kunne han ikke lige sådan duk? Tro mig, makker. Jeg er til besvær. Jeg er træt af Cooper-fjolser. The paradox. Alderen værd. Og det eneste, jeg ville, var bare at stå på skøjter. Nemlig. Okay. Hvad? Nej. Det er ikke okay. Ved du, hvorfor Bjørn elsker skøjten? Det er så rent, ikke? Det er bare mig og isen, mand. Ingen problemer, ingen vrøvl, ingen bekymringer. Ligesom jeg vidste ikke, at Bjørn kunne lide at skøjte. Lille knægt har kun følt mig rigtig fri på skøjter. Og nu kommer I Cooper-knægt og vil ødelægge det hele. Men sådan kommer det ikke til at kunne. Okay, slap af en mund, han har alligevel. Jeg tror om igen tykke, for nu skal Bjørn vise dig. Hvordan man stopper skøjter. Åh, oh, nej. Manna. Det sejrer Bjørn. Okay, jeg kunne ikke få lov til at hoppe. Da-da-da-da. Skøjter rundt i det hele. Woohoo. Vi stopper skøjter. Woohoo. Okay, slap lige af, ikke også, men. Men hvad er det her? Smadre den der. What? Så skal man smadre dem. Så er der, det er den måde, man besejrer dem på. Okay. Smadren. Jeg bruger ikke tøsetricks. Du er en tøse, er du? Okay, det var måske et tøsetrik. Nej, I stopper. Ja, det er også akavet. Vi er næsten døde. Okay, så. Okay. Jeg er klar. Da, da, da. Men det var ikke os. Ingen problemer, mate. Du kan aldrig kopiere Bjørn. Jo, vi kan så. Lad os se, om du kan besøge min sted. Jeg kan godt lide det med miner, der bare eksploderer ud af det hele. Øj, så. Åh, oh, nej. Jeg kan ikke huske, hvad den sidste var. Var det cirkel? Du var cirkel. Nice. Du får tæsk nu. Slag med dig, mand. Slå med dig. Ned med dig, mate. Ned med dig. Okay, slap af. Så slapper jeg væk også, Bjørn. Uhuy. What the mange den her gang, mand. Okay, så er det fint nok. Nå, nej. Is. Det er fint nok. Så er med at løbe. Og der var. Så er det lidt over liv. Kom nu. Så slapper jeg væk også, Bjørn. Nu. Vi skal ikke dø. Jeg vil faktisk gerne prøve at klamme på første hug. Så firkant, trekant, rundt. Det kan vi sagtens. Firkant, trekant, rundt. Firkant, trekant, rundt. Kryds, trekant, firkant. Så skal du have nogle øretæver, Bjørn. Han er mega sur nu. Ah! What? Hvad skal der ske for et angreb? Her kommer Bjørn. Nej, du skal ikke komme der. Nej, ikke i stopperne.
Så slapper vi ikke også, Bjørn. Det var tæt på. Nej, du skal bare gå væk, venner. Nej, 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 istapper. Nej, vi nåede lige at få liv i den. Nej, istapper. Hvad skal ske, for de der istapper, de rammer mig hele tiden. Wow, det var ikke engang nærheden lidt af. Så slapper vi lige ikke også, Bjørn. Nej, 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 nej. Nu slapper vi lige af. Vi har ikke mere liv. Vi skal lige have noget liv. Vi fik liv. No. Så slapper vi af, ikke også, Bjørn? Jeg har ingen anelse om, hvad det der... Nej. Går de så ned af, eller hvad? What? Så nåede vi det ikke? Ej, det kan ikke mene. Om vi kom til at klare den på første hug? Nej, det gjorde vi ikke. Jeg døde lige, men man skal heldigvis ikke starte helt forfra. Det ville være lidt synd, hvis vi skulle det, ikke også? Det ville faktisk være mega forfærdeligt, hvis vi skulle det. Kom nu. Så kom, Bjørn. Så kom. Heldigvis skal jeg ikke starte forfra. Jeg skal kun have den sidste niveau. Kom, prøv at overveje det. Hvis jeg skal starte helt forfra, jeg vil gå i panik. Det er rimelig svært at få ham på sidste stadie, så den vanvittigt svært. Så kom. Så kom din lille balletdanser. No. Kom der, sidste. Sådan! Så er det ned med dig, Bjørn. Okay, nej, vi mangler stadig det. Okay, så rundt, kryds, det kan vi sagtens gøre. Ingen problemer. Skal du have nogle tæsk, bare, Bjørn? Skal du have tæsk nu, hvor det kan godt lukke? Bjørn, vi slår ham hjem nu. Gør vi? Det gør vi ikke engang. Eller hvad? Jo, vi gør så. Sådan, smæk! Woo! Godt kæmpet, Mario. Han blev totalt smækket, Jørgen. Den præstation var til topkarakter, Mario. Ikke? Du var en sand kriger, siger Bob. Tak, jo tak, jo tak. Jeg skulle jo rette op på alle mine fejltagelser. Fejltagelser? Vi begår alle fejl, det sker. Men det gør ikke noget, for vi er et hold. Vi præcis, altid hinanden. Vi er et hold. Det er derfor, at vi er de bedste. Ja, det er rigtigt. I dag var du helten, Murray. Det må du aldrig glemme. Hey, jeg er hundesulten. Er der noget at spise? Wow, fritter, typisk Murray. Pizza, typisk Murray. Eller et æble. Eller et æble. Carmelita var kølet lidt af, men hun havde ikke tilgivet mig endnu. Og det forstod jeg egentlig godt. Hvorfor skulle hun slå sig sammen med en flok 20? Det ville stride imod alt, hvad hun stod for. Jeg kunne mærke, at det var en svær beslutning. Wow. Men til sidst indså hun, at det sandsynligvis var hendes eneste chance for at sætte lidt paradoks ud af spillet. Dimitri var glad for at høre fra os, for han havde frygtet, at hans venner havde siddet fast i en tidsrejse. Hvad det så end skulle betyde. Han fortalte os om vores næste mål. England i middelalderen. Og det viste sig, at Bjørns krone var det perfekte genstand til at få os frem med. Men så hvad? Selvom vi kun havde afsløret hans isaldersvindel ved en tilfældighed, havde vi heldet på vores side. Så vi var optimistiske, da vi begav os afsted mod nye oplevelser. Bjørns krone! Jeg tror, han sagde Bjørns kone. Okay, så vi skal simpelthen til middelalderen. Wow! Det skal nok blive godt. Tror I ikke? Jeg tror, det bliver vanvittigt godt. Vi var ankommet til gode gamle England for at finde min forfader, Ridder Gallet Cooper. Ridder Gallet? Der havde grundlagt Cooper-ordenen. Det vi fandt var desværre alt andet end ordentligt. Vent, det er en hofnar. Ridder Gallet havde mistet al værdighed og optrådte som nar i et lokalt cirkus med latterlige kostymer og det hele. Den kvæle lugt af paradox hang tungt i luften. Nej. Vi vidste ikke, hvad der foregik, men vi vidste, at det var slemt. Tomater. Wow. Klassisk. For at gøre det hele værre, havde vi endnu ingen oplysning om Penelope. Hende havde helt lemt. Vidste ikke, men jeg vidste, at han inderst inden var bekymret. Nej. Forhåbentlig ville vi snart få nogle svar. Men først skulle vi en tur i cirkus. Det skal nok blive godt. Sly Cooper og banden i muser mænd. Okay. Eller muser. Der står ikke muser mænd. Der står muser robotter. Men jeg tænker, at jeg vil stoppe episoden her. Så gutter, hvis I kunne lide episoden i dag, så må I meget gerne smide et like. Og hvis I glæder jer, så kunne I eventuelt skrive det ned i kommentarfeltet. Og så som det sidste, så husk at abonnere på kanalen for fremtidig indhold. Og så vil jeg sige, at mit navn er Tonskold. Det har været en stor fornøjelse.
Og ses næste gang. Bye!